Hej. Hej, Løver. Hej. Jeg hedder Per. Og jeg hedder Thomas, og sammen er vi Kyr. Det er sådan, vi siger kød nede på Als. Vi producerer dansk beef jerky, som er røget, tørret og marineret oksekød. Kødet, det køber vi ved Himmerland. Den udskæring, som vi kender fra roast beef. Jeg blev inspireret af beef jerky under min udstationering til Afghanistan. Og derhjemme igen, der begyndte jeg så at eksperimentere. Jeg gik i gang med min rustne røgovn ude i hønsegården, hvor vi kom frem til noget, som havde en helt anden konsistens, end det vi ellers havde oplevet, og en rigtig, rigtig dyb smag. Og så mætter det. Ja, Ja, det gør det nemlig. Men der er også der er faktisk en rigtig stor målgruppe inden for beef jerky. Outdoor-folket. Dem, der vandrer, går på jagt, fisker eller bare nyder naturen. Livsnyderen til en god tapastallerken, eller dem, der godt kan lide en kold øl på terrassen. Vi leverer i dag til omkring 200 butikker i Danmark, og har yderligere konkrete planer om at ekspandere vores salg til danske sejl og landene omkring os. Vi er her i dag, fordi vi søger jeres netværk, vi søger jeres kompetencer, og så søger vi 400.000 for 10% af vores virksomhed. Tak for jeres tid. Ved siden af jer, der står der en lille blinis, hvor i kyr indgår som en ingrediens. Værsgo og smag den. Der ligger også nogle smagsprøver under jeres stole, så kan I smage det på den rene måde. Og nu kan vi sige, it's time to meet. I passer utrolig godt til jeres brand. Det er sådan, ja. Ja, tak. Det er så fedt, at det hedder Kyr. Tak. Ja. Det er så gennemført, altså. Det er kød i sin rene form. Det smager hammerende godt. Ja. Hvad koster sådan en pose her ude i detail? 64,95. Er vejledende udsalgspris. Vejledende udsalgspris, ja. Hej med jer. Hej. Jeg hedder Anne. Og jeg er jo faktisk den eneste rigtige sønderjyde her i panelet. Det var Ja, de andre vil gerne. Ja, ikke? Ja. Jeg kunne høre, da I kom ind, at da I startede op, der kunne jeg høre, der var lidt sønderjysk accent. Jeg synes, det er et fedt produkt. Det er super lækkert at spise. Jeg har prøvet noget lignende før, hvor det var sådan, man sådan skulle hive det. Det her, det er nemt, og det ligger godt i munden, og så videre. Ligger det godt i munden? Det er det sønderjyske, der gør det. Ja, Det ligger jeg er godt. helt med på, hvad du mener. Jeg tog vi tager en sønderjysk, så det ligger godt i munden, det her. Ja. Lige nu er der jo også en trend, der hedder spis mindre kød. Ja, og vi går faktisk ind for, at vi skal spise mindre kød. Men når du spiser kød, så spis noget ordentligt dansk kød. Det smager fandme med godt nok godt. Altså tak. Virkelig, virkelig godt. Tak. Hvad skal der til af udstyr? En røgmaskine, og du skal have en dehydrator. Du skal have et kar til saltdeg, og så skal du have en pakkemaskine. Og det er noget, I har købt hen ad vejen? Det er noget, vi har købt, ja. Hvis jeg nu vil, og det gør jeg ikke, fordi jeg er investor, jeg skal ikke i drift, men for at sætte det i relief, hvor meget skulle jeg bruge på udstyr for at være på samme niveau som jeg er? 500.000 måske? Vi kan ikke gøre det. Det kan ikke gøre Vi det? kan ikke gøre det. Okay. Aktiver, der er det lige nu 700.000, og der nærmer vi os 1 million, når posemaskinen er landet. Ja. Det her, det bliver pakket og vejet af manuelt. Vi leverede en stor ordre på 15.000 poser. Der havde vi de her poser i hånden 180.000 gange, og det er jo ikke holdbart. Så nu får vi en posemaskine. Så det er bare at hælde beef jerky op i den ene ende, så vejer den selv af, så kommer der pose ud i den anden ende. Står det i en garage i dag, eller? Nej, vi har faktisk overtaget et rimelig meget stort bageri, og vi har plads til at udvide efterhånden, som vi skalerer. Okay. Tak for det. Mit allerførste studiejob, det var på en fabrik, hvor vi lavede kattemad og hundemad. Og der sad vi også, og også manuelt puttede de her på. Så kom der så en maskine, der ligesom kunne automatisere alt det der. Ja. Hvad er jeres baggrund egentlig? Jamen altså, jeg er autodidakt. Jeg er oprindelig redder. Jeg har faktisk lige opsagt min stilling nu her, og har ellers været redder i 14 år, ambulancebehandler. Og jeg er uddannet automatiktekniker, har også opsagt min stilling, og har faktisk solgt mit hus for at få lavere omkostninger. Men en gang imellem, der er jeg lige ude og få lidt til dagen og vejen, så jeg laver noget vedligehold på fødevarefabrikker. Jeg har også sat noget pant i huset, stillet noget risiko der. Ja, vi kan ikke rigtig smide mere endnu. Så I er 100% fuldtid på det her projekt? Ja. Det vidner virkelig om, at I er sultne, når I går sådan all in. Vi er ved det her. Vi er ved det her. Hvor mange varianter har I nu, og hvad er der altså, planer om fremtidige varianter? Der er 4 forskellige smagsvarianter. Okay. Danmark er ikke et jerkyland som sådan, men vi tror ikke, det bliver vores største marked i Danmark. Det tror vi ikke. Jesper har lige spist en hel pose. Ja, men Er det rigtigt? Det smager godt, Jesper? Ja, og det gjorde jeg, fordi det smager overraskende, altså virkelig, virkelig godt. Tak. Jeg har selvfølgelig gået forbi
beef jerky her og der i menu og så videre, hvor de hænger. Så er jeg blevet for nærig, fordi jeg ikke vidste, hvad det var. Ja. Jeg ved ikke, om der er en kategori, der hedder det, men altså for 64,95, der føler jeg lidt, det er sådan en luksussnack, om man vil. Det ved jeg ikke. Men jeg er i hvert fald gået forbi, men det kommer ikke til at gøre mere. Dejligt. Hvad er omsætningen i dag? I dag, år til dato, der er vi på 850.000 indeværende år. Okay. Forventet omsætning, årets slutning, 1,1 million. Og grunden til, at jeg spørger, det er egentlig værdiansættelsen, fordi jeg synes, den er høj. Altså, hvad har I, når jeg har siddet nede på Als, rundt om køkkenbordet i den gamle bagerbutik, der jeg tænkte, hvad fanden, hvad koster det her? Men alt i alt, så har vi jo gennem tiden skudt omkring 1 million ind i, altså det er det, der er blevet brugt af opstartskapital. Men vi har også brugt rigtig lang tid på at produktudvikle. Du kan sagtens komme til at lave beef jerky, men det er rigtig, rigtig svært at ramme den her konsistens og den her smag. Så 4 millioner, hvor det var. Vi har en underskrevet distributionsaftale til Norge. Vi har en partneraftale underskrevet i Danmark til at komme ud i dansk detailhandel, og også det norske. Og det forventer vi, at det åbner op her til januar. Så det er detail, hvor I ser den fremtidige vækst? Ja. Så hvilken fortjeneste har I på det her produkt? Jamen, inden kødspriserne steg, så lå vi op på 61%. Vi er nede på 23% i år. Den skal I jo gøre noget ved. 23%, det kan jo godt være svært at lave forretning på. Ja, men næste år, der kigger vi ind i 42. Prøv at se den hvide kurve, der går op der. Det er dækningsgraden. Det er dækningsgraden. Ja. Okay. Jesper, når du har spist 100 gram af det der, så har du spist 217 gram kød. Så bare lige, hvis du kværner alle poserne, så kommer og siger, at jeg har fået ondt i maven bagefter, så ved du hvorfor. Jeg synes, det er ret skønt. Det der med, at man finder en udfaset bager et eller andet sted i ingenmandsland, sidder og nørder rundt, indtil man finder den helt rigtige opskrift. Det synes jeg er rigtig fedt. Jeg er sikker på, hvis du spørger Dalun-familien, hvordan de startede med at lave forårsruller, som jo var noget, der var fuldstændig ukendt i Danmark, da de gik i gang med det, der er de sikkert også startet på samme måde. Jeg tror, vi startede en villa i Brønshøj. Sådan. Sådan. Så jeg køber tesen om, at de nok skal få penetreret det danske marked. Og jeg tror egentlig også, at jeg køber tesen om, at de godt kan blive store i udlandet og eksportere det her. Og jeg synes, produktet er fabelagtigt godt. Tak. Når alt det her det er sagt, det er for få produkter til mit temperament. Ja. Jeg er ude. Tak. Jeg synes, I er super seje. Det er ikke et produkt lige for mig. Jeg brænder simpelthen ikke nok for det til at kunne være en rigtig sparringspartner for jer. Så jeg melder mod som investor. Jeg synes, det er en meget sjov forretning, I har. Og jeg kan godt lide jer to. Tak. Så jeg kunne godt være interesseret. Du skal lige høre Anne, om hun har interesse, eller Louise. Det er fordi, han er bange for, at det er Sønderjyde, de holder sammen. Det er da interessant. Ja, men det. Men jeg venter bare lidt og se lige lytte til, hvad de andre de siger. Nej, hvor du kan, Anne. Jamen, jeg har jo meldt min interesse. Det kan være, at vi kan snakke så meget jo sønderjysk, det han ikke forstår, hvad vi siger. Jeg tror faktisk Ja, godt, det kan vi sagtens. Det tror jeg godt, vi kan. Er du ude, Anne? Ja, jeg har sagt, det er mænd først nu. Det er den omvendte verden, vi lever i nu, Morten. Du må til at forstå det. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvad du siger. Hun siger, det er mændene først. Det er den omvendte verden, du lever i. Det må du simpelthen forstå. Nå. Det var sønderjysk. Ja. Jeg sidder herovre og lurepasser. Det må man godt nok sige. Jeg tror, jeg næsten har spist en halv pose. Er det skidt? Nej, det er da Jeg så får ikke godt for dårlig dig. mave af det. Det er godt. Der er masser af protein i. Ja. Jeg synes, I er mega fede. Tak. Og jeg har succes med at investere i sønderjyske gutter. Godt nok 3D-print. Jeg synes, I er så cool. Tak. Så spørgsmålet er mere sådan, altså produktionsvirksomhed, det ved jeg masser om, og skalere og så videre. Skal jeg være den, der først bekender kulør måske? I søger 400.000 for 10%. Ja. Er I til at handle der? Sønderjyde er ikke altid til at handle med, det er bare lidt svært, ikke?
Jeg byder 400.000 for 15%. Ja, tak. Den matcher jeg. Så jeg byder også 400.000 for 15%. Hvis I tager mig som investor her, så skal det være, fordi jeg er en kommerciel person, god til at klargøre virksomheder til vækst. Og derudover så kan jeg også hjælpe med at få skabt fundamentet af jeres virksomhed, for det er noget af det, der er super vigtigt lige der, hvor I står lige nu. Og så selvfølgelig online marketing. Det er klart. Det er mere på produktionsdelen, jeg vil være rigtig skarp og kunne bidrage. Men det at bygge virksomheder op, der er vi lige gode. Ja. Og så er der lige mig tilbage. Ja. Og prøv at høre her. Det her, det er slet ikke et produkt for mig. Jeg sad bare og lurepas. Så det var egentlig bare for jeres skyld. Tusind tak. Så jeg er ude. Det betyder, at I har faktisk 2 bud. Så jeg tænker, at I kan gå lidt til side. Okay. Jamen, jeg tænker lidt, at vi kan... Det er jo lidt, at de ikke har nok plads til, at man kunne dele den. Ja. Men så skal det være, fordi de mangler penge, og de vil tage 2. Jeg synes, vores værdiansættelse, den er lavet til det forvejen. Mangler I kapital? Vi sidder bare og tænker på, kan vide, om I sådan skulle tage os begge to for 800.000 og 30%? For meget, siger du? 800.000 for 30. Ja. Det er en mulighed i hvert fald. Ja. I kan tage med i overvejelserne. Ja, tak. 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 Det er for meget. Ja. Vi gør det. Ja. Ja. Jamen, tusind tak for jeres bud, begge to. Vi vil gerne bare gå med 1 løve, fordi vi er langt nede i procenterne. Morten, vi vil høre dig, om du vil mødes på midten med os med 12,5% for 400.000. Nej, jeg holder fast på de 15%. Okay. Det gør jeg. Ja. Jeg holder fast. Jeg vil rigtig gerne arbejde med dig. Ja. Men grunden til, at jeg gerne vil være på 15%, er også, når jeg går ind i en investering, så bruger jeg tid på det. Og hvis det bliver for lidt, så kan det være svært at finde motivationen til rigtigt at involvere sig, ikke? Så, Ja, jeg forstår det. Vi vil gerne sige ja tak til... det er fedt, man. Sådan. Det er jeg glad for. Det bliver fedt godt, det gør. Lykke, drenge. Ja, perfekt. Vi tager en god Det er fedt, det her. Ja, det gør vi også. Det bliver rigtig godt. Tak for jeres tid. Vi ses dernede. Det gør De skal søge yder, mand. vi. Vi ses. Moin. Ha' det godt. Moin. Tillykke med den, Morten. Tak. Jamen, det sidder lidt. Jeg er så glad ind i kroppen, altså. Helt vildt. Det er helt vildt. Det var godt. Ja, det bliver sgu godt. Kunne svæve på en sky. Ja, det bliver fandme godt. Det gør det. Hold da. Ja, så er du nede igen.